Kære mig. Kære venner. Kære familie. Kære Danmark. Kære Europa. Og kære verden. Hver tredje dansker bliver ramt af kræft. Og kun halvdelen overlever. En sygdom, der hver dag koster 42 danskere livet. Kom nu ind i kampen. Det er en fælles kamp. Vi skal knække kræften sammen. Lad nu være med at ryge. Formindsk dit alkoholforbrug. Dyrk mere motion. Undgå solarium. Dette er et billede af en helt almindelig dreng, som tabte kampen til kræft. Det kunne have været din mor. Det kunne være din søn. Din far. Men det kunne også have været dig. Vi siger ikke det her for at skræmme dig. Blot for at gøre dig opmærksom. Forskere kæmper hver dag for at knække cancer. Men de kan ikke gøre det alene. Hvis det skal stoppes, skal det støttes. Det er en fælles kamp. Dit bidrag kan være afgørende.